Velkommen ind til den her korte video, hvor jeg prøver så vidt muligt at forklare relativt simpelt og hurtigt, hvilken progressionsmodel, som jeg benytter i forbindelse med mine klienter til både personlig træning og online coaching. Den her form for fremgang eller progression, det er også i fitnessindustrien kaldt for progressiv overload, og det er meget tit blevet lidt for kompliceret i forhold til, hvad det reelt set indebærer. Så hvad er progressiv overload? Progressiv overload er, at vi fra uge til uge bliver en lille smule bedre. Hvordan kan vi gøre det målbart? Det kan man, hvis du ganger din sæt med vægten for antal gentagelser, du laver af dine forskellige øvelser. Det kunne fx være, at du den ene uge på den ene træning løfter 10.000 kilo, så vil vi meget gerne have, at den næste uge laver 10.001 kilo eller lignende. Så for at opnå den her øget mængde af volumen fra uge til uge, så bruger jeg en dobbelt progressionsmodel. Den indebærer sådan set bare, at vi laver flere gentagelser eller mere vægt ved en given øvelse. Hvis man ser ind i appen, så i klart de fleste tilfælde, så er der et rep range. En rep range mener altså bare et spænd af antal gentagelser, der står, du skal lave for en given øvelse. Det kunne fx være, at du skal lave 8-12 gentagelser. Det er din rep range på så 8-12 gentagelser. Hvis det så er, at du den ene uge, lad os sige mandag, skulle træne, og du tog en given øvelse, du lavede det 8 gange, så næste gang, så vil jeg nok forvente, at du prøver at få 9 gentagelser ved den her øvelse. Udover rep ranges, så inde i appen, så er der også det, der hedder RIR. RIR står for Reps in Reserve, og det betyder sådan set bare, hvor mange gentagelser du kunne have taget ekstra for den øvelse i det sæt. Det er altså en måde, vi kan måle intensitet på. Og en RIR 0 betyder, at du ikke kunne have taget en ekstra gentagelse med god form. En RIR 1 betyder så, at du kunne have taget en til gentagelse med god form. RIR 2 kunne have taget 2, osv. osv. Meget tit så i programmet, hvis du laver store flerledsøvelser, som ofte er tunge, dødløft eller en squat-bevægelse eller lignende, så er RIR ofte en lille smule højere. Hvis du laver isolationsbevægelser, så er RIR altid lavere. Det var kort forklaret omkring RIR og rep ranges. Lad os have et helt konkret eksempel. Lad os sige, at du var nede mandag, og der havde du en overkropstræning, og ved overkropstræningen her, der bænkpressede du 100 kilo for 10 gentagelser. Næste mandag, når du skal træne overkrop igen, og du skal bænkpresse igen, så står der inde i programmet, du skal lave mellem 8 og 12 gentagelser. Så har vi muligheden af enten at gå op i vægt, eller at prøve at gå op i gentagelser. Ofte er der den sammenhæng af, at når vi går op i vægt, så kan vi ikke lave lige så mange gentagelser. Så fordi vi skal holde os inden for de 8-12 stykker, hvis det så er, at vi har taget 10 gentagelser, så kan vi jo godt gå op i vægt. Måske får vi kun 8 gentagelser, men vi kan også godt bare prøve at gå op i gentagelser på samme vægt. Sådan her, så bevæger du dig mellem den her rep range spænd her. Og måske ved tungere vægt er nede tættere omkring de 8 gentagelser, eller holder dig til den samme vægt og prøver at komme op til de 12 gentagelser. Uanset hvad, hvis du komfortabelt laver 3 sæt af 12 gentagelser i det her tilfælde, så er det nok på tide, at du skal op i vægt, sådan så du kommer længere ned i gentagelser, hvor det stadig er lige så intenst for dig. Fordi husk, vi skal jo holde os inden for en RIR-spænd, som måske er mellem de 0 og 2. Så hvis det var, at du blev ved med at lave de samme antal gentagelser gang efter gang, så vil din RIR formentlig også stige, og det betyder, at du ikke presser dig selv hårdt nok. Så det er altså sammenhæng mellem antal gentagelser, vægt og hvor hårdt det har været, som vi måler gennem RIR. Det er det, vi går op i, og det er der, hvor vi prøver at forbedre os selv fra uge til uge. Jeg håber, at den her forklaring kommer til at gøre det en lille smule nemmere for dig til at forstå, hvordan du laver fremgang i forbindelse med din træning, og kommer til at gøre det nemmere for dig at forstå, hvordan selve træningen er struktureret i appen. Fortsæt rigtig god dag.